Det er den bedste ferie, jeg har haft i 10 år. Og jeg er endda kun 7. Din far er en vatnisse. Nej, nej. Han er den bedste. Vi skal vinde den konkurrence. Ja, ja! Nej, nej! Det gik så heller ikke. Far til 4 i solen. Vi får rulle Marie-kage. Så siger jeg tak for i aften og kaffen.